sker der, mand? Beskæftigelsesministeriet har spurgt mig, om jeg vil undersøge, hvorfor det er så svært for unge at vælge en uddannelse. Og tak for alle spørgsmålene på Snap. Det sætter jeg stor pris på. Jeg vil gå ind på Tech nu for at finde ud af det. Så følg med. Okay, hvad hedder I, og hvad laver I? Jeg hedder Sebastian, og jeg går på elektrikerlinjen her på Tech. Yes, hvad laver du? Jeg hedder Natasha, og jeg går på data- og kommunikationslinjen. Fedt. Hvad laver I så der, for eksempel? Vi er i gang med at lave sådan en stand, hvor vi lader som om, vi tager strøm ud fra vejen og fører ind i et hus. Og hvad laver du så? Vi er i gang med at installere Windows 7 og sidde og kigge på sådan nogle ting. Nice. Okay, kan I vise mig rundt på jeres fine skole her? Ja, det her, det er elektrikergangen. Vi er her på grundforløb. Så du kan godt lave sådan en her? Ikke endnu, men på et tidspunkt kan jeg. Ja. Sygt nok. Hvad sker der lige derhen? Det er der fuld gang i dakken herinde. Ja, det er frikvarter. Jeg kan godt lide designet, sådan de her røde farver. Det der, det er rimelig Illuminati confirmed, synes jeg. Ja. Ja, det er rimelig chilleren her. Vil du helst spise en hest eller en nisse? Sker der, mand? Ikke klik videre, der kommer noget sygt vigtigt nu. Sker der, mand? Okay. Armin. Velkommen til. Jo, tak. Det er UU København, du kommer ind til. Hvad hedder du? Jeg hedder Jarl. Hvad laver I så herinde? Vi hjælper unge med ungdomsuddannelser. Du kan komme, ligesom du kommer her, fra gaden af. Og så har vi nogen, der tager imod mig eller min kollega. Goddag. Hej. Og så har man også sådan en personlig UU-vejleder. Ja. Indtil man er 25 år, hvis man ikke har en ungdomsuddannelse. Jeg kunne godt tænke mig at møde en UU-vejleder. Vi finder ham lige. Cool. Kom. Jeg har Morten med lige nu. Og hej Morten. Armin. Jeg har hørt, du er UU-vejleder. Det er. Derfor skal jeg bruge din hjælp. Okay, jeg har fået nogle af mine følgere til at sende mig nogle spørgsmål over Snap. Så vi kan lige tage det første her. Hvorfor har man brug for en uddannelse? Altså, det er bare et spørgsmål her. Hvorfor skal man egentlig have en uddannelse? Hvorfor er det så vigtigt at få en uddannelse? Er det fordi, man kan gå under vandet? Folk spørger her, hvorfor man skal have en uddannelse, og hvorfor skal man egentlig det? Det giver nogle større muligheder for at få noget arbejde og også tjene nogle flere penge. Man bliver også dygtigere til noget, man bliver stolt. Jeg synes, man skal have en uddannelse, fordi så kan man komme ud og få et ordentligt arbejde. Og hvad mener du med ordentligt arbejde? Noget, man brænder for. Man kan komme ud og lave noget, man brænder for. Og så er der flere steder, flere arbejdspladser, der vil have en. Hvis man har gennemført folkeskolen, kan man så stadig godt få en uddannelse. Man kunne noget specielt for at få en chance for at komme med i uddannelsen. Du skal have gennemført din skolepligt, og det er omkring 9 år, eller 9 års skolegang. Og så, hvis du skal på en erhvervsuddannelse, så skal du have en 0-2 dansk matematik. Men der er jo rigtig mange andre muligheder for at tage uddannelse, hvis du ikke har fået 0-2 dansk matematik. Vi har det, der hedder en erhvervsgrunduddannelse, IGU, hvor man er ude i lærer, og så har man noget skolekursus, og så har vi kombineret ungdomsuddannelse. Og det kræver faktisk ikke, at du har 0-2 dansk matematik. Okay, inden du startede på din uddannelse, havde du så sådan nogle former for nøjer på inden? Ja, jeg havde helt klart nøje over det. Men jeg synes ikke, det er noget problem nu, fordi lærerne er rigtig gode til at hjælpe os. Langt de fleste, eller alle uddannelser, har faktisk mentorer. Det er ikke sådan en, der kommer rendende efter en og siger, hey, Armin, hvorfor var du ikke i skole der? Men det er sådan en, man kan gå hen til, hvis der er nogle udfordringer, synes der er noget, der er svært. Og så har man jo altid, hvis der man er i tvivl, sin ugevejleder, man kan komme ned og snakke med sin ugevejleder, var det rigtige valg? Og det er bare rigtig godt at gøre, inden man så vælger at sige, det her, det gider jeg sgu ikke. Med hensyn til det sociale, har I så fået nye venner herude? Ja, jeg kendte kun en, som startede sammen med mig. Vi kom i 2 forskellige klasser, så jeg fik nye venner i den nye klasse der. Hvad med dig? Har du fået nogle nye venner? Jeg har fået mange nye venner. Jeg kendte slet ikke nogen, der startede herude, men det gik hurtigt, og jeg synes, folk er søde og åbne herude. Start på en skole, hvis du vil have venner. Så er det videre til næste spørgsmål. Ja, det er klart. Hvad skal man gøre, hvis man ikke ved, hvad for en uddannelse man vil tage? Hvad så, hvis man ikke ved, hvad man skal være? 3 gode råd til at finde ud af, hvad man vil være. Armin, det er nogle rigtig seje følger, du har. Det er nogle sindssygt gode spørgsmål. Når der er så mange uddannelser at vælge, så tror jeg også, at rigtig mange unge er bange for at vælge forkert. Det, der gør, at man finder ud af, hvad man gerne vil være, og hvad man ikke vil være, for det er faktisk lige så vigtigt, det er at komme ud og prøve nogle ting. I mit eget tilfælde, der skulle jeg ud på noget brobygning på en erhvervsskole. Ude på noget IT og strøm hed det. Men da jeg så kom ud og prøvede det, så vidste jeg bare, at det ikke var noget for mig. Ja. Så det er godt det der med at komme ud og prøve nogle ting, og så finde ud af, hvad man ikke vil og hvad man gerne vil. Grib chancen. Grib chancen. YOLO. Hvad skal man gøre, hvis man er fucking skoletræt? Ja. Man fucking ikke gider. Hej Armin, først vil jeg sige, at jeg synes, du laver et mega godt stykke arbejde, og jeg synes, det er mega sødt, at du gider hjælpe. Men et spørgsmål er, hvordan man bliver uddannelsesparat, hvis man har det rigtig svært i skolen. Har I på noget tidspunkt været skoletrætte?
Ja, jeg gik et halvt år i gymnasiet lige efter folkeskolen, og der blev jeg skoletræt, så jeg droppede ud af det. Men så hørte jeg om tech, og så synes jeg, det var fedt med en erhvervsuddannelse. Da jeg var ung, der var jeg også mega skoletræt. Jeg gad faktisk heller ikke mere uddannelse. Og det oplever vi rigtig tit. Unge mennesker, som har gået i skole, og det er bare træt af det hele, fordi det er meget teoretisk. Og der kan man sige, det er det måske en idé at prøve at søge nogle af de der praktiske uddannelser, hvor man både har noget teori, men man også har et håndværk eller noget praksis. Jeg plejer at sammenligne det lidt med, når man vælger lørdagslik. Hvis man bare køber sådan en pose med blandet bolsje, så er der altid noget, der ligger tilbage. Og hvis det er altid matematik, dansk og engelsk, som man ikke gider at spise, så skal man lade være. Hvad det der er erhvervsuddannelse? Min bror Armin, pizzamand, den bedste erhvervsuddannelse. Færdig arbejde. Jeg er enig med ham der. Okay, folk er sådan lidt i tvivl om, hvad en erhvervsuddannelse er, og hvad man egentlig kan blive her. Kan I forklare det, sådan, så folk er helt med på det? Alle håndværksfagene, elektriker, tømrer, murer og så videre. Men det, jeg synes, der er fedt, det er, at man har et 20-års grundforløb, og så kommer man ud på en læreplads. Så man skifter sådan lidt med faktisk at arbejde og lære ting? Ja, præcis. Det er sgu da egentlig meget nice. Så går vi til det 6. spørgsmål. Hej Armin. Jeg vil egentlig bare høre, hvorfor man skal vælge en erhvervsuddannelse i stedet for en gymnasial uddannelse. Mit spørgsmål lyder på, hvorfor du tror, at mange ser ned på erhvervsuddannelser. Hej Armin. Mit spørgsmål er, om man har de samme muligheder med en erhvervsuddannelse, som man har, hvis man tager på gymnasiet. Kan Køge få en HHX-uddannelse? Altså, jeg synes helt klart, at erhvervsuddannelser er bedst, fordi du ikke kun sidder ved bordet og lytter til læreren, som fortæller et eller andet på tavlen. Jeg er for eksempel ikke så meget til skole og bare sidde stille og lytte. Så hvis man har krudt i røven og ikke kan sidde stille, så er det den her skole, man skal på? Ja. Og så var der faktisk en, der spurgte, om det er rigtigt, at man tjener mere på en erhvervsuddannelse, end man gør som på gymnasium. Og lige akkurat det er faktisk rigtigt. Og elevlønnen ligger på 11.000. Og det er også derfor, at de fleste af dem de har fede biler. Ja, det er rigtigt. Hvor ser du dig selv om 10 år? Der er jeg ude i en eller anden elektrikervirksomhed. Tror du tjener nogle gode parter? Ja. Hvad tror du sådan en datatekniker tjener? Mindst 35.000 om måneden. Det lyder sgu da rimelig godt. Okay Morten, hvad kan vi opsummere på det her? Hvis du starter på en uddannelse, så får du nye venner, du får nye relationer. Du får venner. Og så kan man sige, økonomisk, så får du SU, og så kan du få lærlingeløn, og senere hen, så får du faktisk også bedre økonomi, fordi lønnen ofte er højere, når du har en uddannelse. Gode parter. Og så kan man sige, at man er ikke alene på en uddannelse, hvis man støder ind i problemer. Man har både en vejleder, man kan få en mentor ude på uddannelsesstedet, man har også en ugevejleder. Og det vigtigste, det er, at hvis man kommer i tvivl om noget under uddannelse, så søg hjælp. Der er masser af hjælp at hente. Men det med at træffe et valg, det kan være svært, fordi man tror, det er noget, der binder. Det gør det ikke. Altså, selvom man bliver murer, eller selvom man bliver social sundhedshjælper, eller selvom man tager en gymnasiel uddannelse, så er der mange muligheder bagefter. Det låser ikke. Det er ikke bindende. Og når man så går i gang med en uddannelse, så er det rigtig vigtigt, at man tror på, at det også kan lade sig gøre. Også om det er lidt svært. Det må faktisk godt gøre lidt under at tage en uddannelse. Just do it. Sværere er det ikke. Okay, så er vi blevet lidt klogere på det her. Hvis I vil vide mere, så er det uddannelsesguiden ug.dk. Og jeg gentager ug.dk. Armin out. Peace.